I ugens video skal vi snakke om Victoria Beckham og hendes forholdsvis nye dokumentarserie på Netflix, der forløber over 3 dele. Den kom på Netflix for cirka en måned siden, midt oktober. Og jeg vil gerne snakke om den, fordi der er faktisk nogle spændende marketing- og branding-lektioner, som vi kan tage med os i vores eget arbejde med marketing og branding i Danmark, som er ret interessant. Men allerførst, hvis ikke du har set Victoria Beckhams nye dokumentarserie og rigtig gerne vil nå at se den, så vil jeg anbefale dig lige at pause og måske at se den først, fordi der kommer lidt spoilers undervejs. Hvis du er ligeglad med det, så følg med, så tager jeg dig med igennem det. Jeg skal nok prøve ikke at lave for mange spoilers, det vil være lidt ærgerligt. Godt, men overordnet dokumentarserien handler om, at vi følger Victoria Beckham i medgang og i modgang i hendes virksomhed. Vi ser bagom hendes strategi og rebranding af hende selv fra at være Spice Girl posh til at lige pludselig være det her modeikon og modedesigner. Vi ser også dokumentarserien primært handler om den her scene med, vi ser det her øsregn i det franske Idyll. Victoria, hun skal holde sit store, vilde modeshow i forbindelse med, at hun har lanceret en ny kollektion. Men det er ved at kollapse på grund af regnvejret, de ikke lige havde taget hånd for og havde forberedt. Så vi ser teamet, der er i panik. Vi fornemmer lidt, at alt kan gå galt. Der er meget på spil. Men det er også ret interessant at se, fordi det er også en masterclass i krisekommunikation, og hvordan man håndterer de her uforudsete kriser, der kan opstå hos virksomheder. Vi følger også Victoria Beckham. Vi ser hendes transformation fra at være postspice til lige pludselig at være modedesigner og iværksætter trods modebranchens modgang, der har været på hende. Vi hører endda Vogues chefredaktør, der indrømmer, at de ikke troede på hende, til at hun faktisk i dag er et global fashion brand, der er værd flere milliarder dollars og har faktisk vundet branchens respekt. Så i dag kommer jeg med 5 konkrete branding- og marketing-lektioner, du kan bruge i dit arbejde. Så lad os komme i gang. Den første hedder brand repositioning og handler om det her med, at brænde broer kan være nødvendigt. Vi ser situationen i dokumentaren efter Spice Girls. Victoria er hjemme på sidelinjen til David Beckham, der scorer alle målene og er fodboldstjernen. De har små børn, og hele verden hylder David Beckham. Hun ved ikke rigtig, hvad det er, hun gerne vil med sit liv. Hvad skal der ske efter Spice Girls? Og det er så ligesom her det ubehagelige øjeblik, der bliver til vendepunktet og ligesom er starten på hendes modebrand. Vi ser beslutningen, hun går igennem den her store transformation fra musik til mode, fra entertainer til designer, fra postspice til Victoria Beckham. Det sker altså ikke gradvist, men det er noget, vi følger hende lidt i den her transformation her. Og vi følger hende også i, at hun er nødt til at brænde nogle broer, og hun er nødt til at starte forfra. Så strategien her, hun bruger, det er simpelthen ingen comebacks, ingen featurings, intet sikkerhedsnet. Det er, man ser 100% hendes 100% commitment til den her nye identitet, hun er i gang med at opstarte. Det er også en brand repositioning 101, kan man sige, fordi hvis du vil flytte et brand fra en kategori til en anden, så skal du altså også være villig til at miste den gamle målgruppe og gamle samarbejdspartnere for at vinde nye. Så hvis Victoria havde holdt fast i musik og sanger som hendes plan B, så ville det have undermineret hendes troværdighed til hendes nye brand, så det gjorde hun ikke. Helt konkret til dig, hvad kan du bruge det her til, den her første lektion? Jamen, her anbefaler jeg at du identificerer, hvad er dit brand kendt for i dag. Hernæst beslutte, hvad vil du være kendt for om 5 år, og så lave en plan for, hvordan du rebrander dig selv. Måske er der nogle broer, der er nødvendige, at de er blevet brændt, for at du kan komme videre og starte forfra. Det handler også om at gå all in, altså ingen halvhjertede pivots og plan B og plan C og plan D'er. Ja, det var konkret til dig for lektion 1. Lad os komme videre til lektion 2. Den handler om, at brandets modstandsdygtighed viser sig først i reelle kriser, når de opstår. Godt, så
I forhold til dokumentaren her, så ser vi altså situationen her. Vi er tilbage i Østregn i Frankrig. Det her vigtige modeshow, der er meget på spil. Det er ligesom Victoria Beckhams nye kollektion, og det har krævet måneder med forberedelse. Så Østregn, alt er ved at drukne. Det kunne have blevet til en PR-katastrofe med aflyste shows, skuffede gæster, negative omtaler og økonomiske problemer, men Victoria Beckham vælger at vente til sin fordel og bruge strategien, at hende og hendes team de finder løsninger og improviserer sig ud af det. Og vigtigst af alt, så kommunikerer de løbende både med teamet, men altså også med gæsterne om, hvad der skal ske. For netop at undgå den her panik, og de bruger heller ingen lange, dårlige undskyldninger. De holder fokus og sørger for at levere konkrete løsninger, der faktisk kan bruges her nu. Så hvorfor virker det her? Jamen, dit brand bliver ikke defineret af din strategi. Det er vigtigt at huske, det bliver altså defineret af, hvordan du håndterer de her uventede kriser, der kan opstå, som du ikke nødvendigvis har den store kontrol over. Kunder husker ikke de her fejlfrie dage. De husker altså dengang det gik galt, og hvordan du håndterede det, og at du faktisk endte med at fikse det. Så vigtig læring fra det her er altså også, at krisehåndtering er også branding. Så helt konkret til dig, hvordan kan du bruge det her med krisehåndtering i forhold til din branding? Jamen, lav en krisekommunikationsplan inden krisen rammer. Det er ret vigtigt, fordi det handler om at identificere de 3 værste scenarier for dit brand, der kunne ske, som kunne være en potentiel fare for dit brand nu og ude i fremtiden. Og så lave en handlingsplan, altså hvem kommunikerer, hvordan kommunikerer I på hvilke kanaler, hvilke aktører kan være involveret. Her der snakker jeg altså også både aktive, men også passive stakeholders. Og hvornår handler I er ret vigtigt. Her der snakker jeg om tid og timing, der har en stor faktor i forhold til krisehåndtering. Alt det her har jeg faktisk skrevet om i min specialeafhandling i forbindelse med min kandidatafslutning. Det er ret interessant, og jeg vil meget gerne dykke noget mere ned i krisehåndtering for brands. Det kan vi tage en anden gang og dykke mere ned i. Yes. Så ud over det, så øve kriseresponsen her med dit team mindst 1 gang om året anbefaler jeg, sådan så de ved præcis, hvad deres rolle er, når det her skulle ske. Og så husk den her form med transparens plus handling slår altså de her polerede og uautentiske undskyldninger, som kan virke utroværdige. Og netop kan skabe den her distance, som man jo ikke ønsker, når man står midt i en shitstorm eller en krise. Det var lektion 2. Lektion 3 så handler om strategiske partnerskaber, der skal forankres i værdier og målgrupper. Altså, vi ser i dokumentaren, Victoria står med store økonomiske problemer. Hvorfor? Fordi hun startede sin virksomhed uden en plan eller strategi, og hun startede med passionen, hvilket også er vigtigt, men hun havde ingen dybere forretningsforståelse. Hun fandt en løsning på det, hun fik en investor ind, men det var ikke kun kapital, hun fik hjælp til. Det var altså også en strategisk partner, som der deler hendes vision og værdier og kunne se potentialet i hende. Samtidig havde hun også økonomisk investering af David, altså hendes mand, David Beckham. Men heller ikke han investerede kun penge, men han investerede også sin tid og sit netværk og troede på hende selv, når det var ved at gå galt. Så strategien, hun gjorde her. Hvorfor det virkede? Jamen det virker kun fordi, at alle de her samarbejdspartnere, David, deres værdier er i overensstemmelse. Vi snakker om fra familien til kvalitet og langsigtighed. Deres brands forstærker hinanden i stedet for at udvande hinanden. Og det her strategic partnership marketing er altså gjort strategisk og med formål, og ikke bare en form for co-branding for at opnå den her ønskede eksponering. Det er altså samarbejder, der skaber reel værdi for begge brands, plus at de har fælles målgrupper. Så konkret til dig, hvordan kan du bruge det her i morgen i din markedsføring? 1. Identificere brands i din branche. Map jeres fælles værdier, hvor overlapper I faktisk hinanden. Find den fælles målgruppe, I begge vil opnå.
eller nå ud til. Og start småt, før I går all in. Altså start med noget fælles content, giveaways, det kan være events, I starter med, for ligesom at se, at det her er noget, vi kan skalere, er det noget, der giver mening for os og for vores målgrupper. Og så test den her dynamik, før I laver de der helt store investeringer. Netop på at undgå de her kriser og shitstorms. Og så stil altid spørgsmålet, gør det her partnerskab begge brands stærkere, og ikke kun det ene? Et eksempel herpå kunne for eksempel være en yogainstruktør, der indgår et strategisk partnerskab med et økologisk te-brand. De deler nemlig fælles værdier om mindfulness og sundhed, og derfor kan de tabe ind i hinandens målgrupper, der kan minde meget om hinanden. Fordi man kan sige, at en målgruppe, en yogainstruktør har, er måske også interesseret i økologisk te. Så på den måde kan man have fælles målgrupper og udnytte det strategisk i sin markedsføring. Lektion nummer 4. Authority marketing handler om at omdanne kritikere til fortalere, eller de her fans, kan man sige. I dokumentaren om Victoria Beckham ser vi Vogues chefredaktør, der siger direkte i dokumentaren, at de ikke troede på hende, og at de også har en tendens til at være lidt snobbet i branchen. Det er altså en af modebranchens allermest magtfulde stemmer, der indrømmer, at de faktisk ikke troede på, at Victoria Beckham ville blive til noget. Og de ligesom havde fejlvurderet hende på forhånd. Victoria Beckham, hun ser det som en, måske ikke en fordel, men hun udnytter det i hvert fald til hendes fordel, ved at hun ser det som en strategi. Altså at Victoria, hun brugte ikke energi på at bekæmpe den her kritik, men hun brugte altså sin energi på at gøre sit allerbedste og etablere de her langsigtede samarbejder. Så godt, at kritikerne selv måtte ændre deres mening. Så authority marketing, det er altså det her i sin reneste form. Og du bliver ikke en autoritet af at sige, at du er en ekspert. Du bliver det altså ved at blive ved med at levere på et højt niveau, at selv de her skeptikere og de her kritikere ikke kan ignorere dig længere. Så hvorfor virker det her? Jamen, når kritikere vender, så bliver de altså dine stærkeste fortalere. Og fordi en kritiker, der står ved, at vedkommende skifter mening, er altså endnu mere troværdigt end 100 betalte ambassadører. De har nemlig ingen økonomiske grund til at støtte dig, og deres ændring af mening er ren og skær overbevisning, fordi de tror på dig. De har ændret mening, og også villige til at snakke om det. Så konkret til dig, hvordan kan du bruge det her? Jamen, identificer de 5 største gatekeepers i din industri. Lav en liste over medier, influencer, konkurrenter, og der respekteres, og spørg for hver en her, altså hvad skal der konkret til at få at vinde deres respekt? Fokuser på dit håndværk frem for kun content. Her snakker vi altså kvalitet frem for kvantitet, og dokumenter så din proces, altså lad dit arbejde tale for sig selv. Og hvis de her kritikere skulle vende, så udnyt deres meningsskifte, som Victoria gør her i dokumentaren. Det kan være en case study af før og efter. Det kan være guld værd, hvis du bruger det strategisk i din markedsføring. Et meget konkret eksempel kunne være en journalist, der måske kritiserede dit produkt. Så fik han lov til at teste det hjemme, så blev han alligevel imponeret over, at det kan sgu noget. Og så skriver han måske en positiv artikel om det bagefter. Det kan også være, at han inkluderer, at han faktisk har skiftet mening, fortæller hvorfor. Og sådan nogle ting, de fordomme, der kan ligge bag. Lektion 5 handler om ecosystem marketing. Altså at hver touchpoint skal fortælle den samme historie på tværs af de her kanaler og platforme. Vi ser situationen i dokumentaren med Victoria Beckham. Det er ikke et reklame- eller glorificeret PR-stunt. Det er brand storytelling, der inviterer os bag kulissen. Vi ser hendes ægteskab, hendes økonomiske fejl, vi ser branchens tvivl, men vi ser også bagom hendes idéer, hendes kreativitet og hendes proces og strategi. Så strategien i forhold til ecosystem marketing, hvad gør hun her? Jamen, hver scene forstærker de samme brand pillars. Det ser vi også bare helt konkret i dokumentaren. Vi ser familien, både David, altså hendes mands partnerskaber der, men vi ser også både børnene. Vi ser dedikation til håndværk, altså kvalitet, og vi ser dedikation. Hun arbejder selvom på trods af den her modgang. Og så ser vi den her overgang eller transformation, altså fra at være, at hun er popstjerne, med de fordomme, der måske kan være der,
til en respekteret designer, og det her er altså ikke tilfældigt, det er ecosystem marketing. Så hvordan hænger det sammen? Jamen, for det første, dokumentaren får dig lyst til, at du går ind på Instagram og følger Victoria Beckham. Skyldig. Instagram får dig til at købe produkterne. Du bliver interesseret i at læse mere. Produkterne får dig til at følge med i hendes shows. Og hendes shows får dig til at anbefale brandet til venner. Så hver touchpoint forstærker ligesom hinanden og forstærker de andre. Og i forhold til moderne brand ecosystems, jamen så er det altså ikke tale om lineær kunderejse længere. Der er i stedet for tale om den her never-ending loop, der med de her sammenhængende univers af de her touchpoints. Så alle de her touchpoints peger altså mod den samme historie om, hvad brandet står for, deres værdier, målgruppe, historie. Og alt hænger sammen, altså hver touchpoint fordobler ligesom effekten af de andre. Det viser også, at det er en gennemført brandhistorie og skaber den her grundlæggende oplevelse af faktisk, at det hele hænger sammen, og man hører til, hvilket er med til at forstærke den her troværdighed, som man jo ønsker. Så helt konkret, hvordan kan du udnytte det her i din markedsføring i dag? Jamen 1. Identificere dine 3-5 brand pillars, altså de her kerneværdier, du har, plus din kunderejse. Map alle dine touchpoints, altså gør det klart, hvad er der for nogen, der er hjemmeside, det kan være landing page, det kan være blog, social media, e-mail marketing, det kan være dine produkter og kundeservice. Det kan sågar være outdoor marketing, hvis du også laver en kombination af digital marketing og outdoor marketing. Find så de her gaps, altså mangler du nogle touchpoints for de her vigtige værdier, brandværdier. Og så skab en content, altså lav en content kalender, der roterer mellem de her vedvarende, mellem de her pillars plus kunderejsen. Og så test, hvis en kunde møder dig på for eksempel 3 forskellige touchpoints, får de så den samme følelse hvert sted, og den samme følelse af dit brand. Og så dokumenter det, altså lav en brand guideline, der sikrer den her vedvarenhed på tværs af både kanaler, men også på tværs af medarbejdere. Fordi det er vigtigt, at ligesom alle er aligned, så alle ved præcis, hvad for en retning man går i. Så konkret, det var de 5 lektioner, jeg havde til dig. Konkret udfordring til dig her er i dag, at du skal vælge en af de her 5 lektioner fra i dag. Det kan være bare en enkelt, du fokuserer på i den her uge, og det kan være for eksempel, hvis du skal rebrande, hvor kan du være nødt til at brænde nogle broer for at opnå den her troværdighed. Det kan være, at du skal opbygge den her modstandskraft, eller resilience, som det så fint hedder. Hvad er dit værste krisescenarie, og din plan for det? Måske skal du finde nogle nye partnerskaber. Hvem deler faktisk dine kerneværdier og målgrupper? Det kan være, at du skal vinde nogle autoriteters tillid, så her kan du gøre det klart, hvem er dine 5 gatekeepers, og hvad kan du gøre for at modbevise dem? Det kan også være, at du gerne vil opbygge det her ecosystem marketing. Hvilke kritiske touchpoints mangler du? Sådan nogle ting. Så det må du meget gerne skrive i kommentarfeltet, hvilken en du synes er interessant og måske vil dykke mere ned i. Og så vær så specifik som muligt, fordi at konkrete mål skaber altså også konkrete resultater. Og hvis du vil have mere af videoer og content som det her, så subscribe og husk at trykke på den der klokke, så du får besked, når der kommer nye videoer til dig. Og så ses vi næste uge, og indtil da så husk, at dit brand altså ikke opbygges i dit fancy, det her strategidokument, men det opbygges altså i hver eneste beslutning, du træffer i din virksomhed. Lidt ligesom Victoria Beckham. Og så se dokumentaren, den kan noget, selvom den har fået lidt kritik, synes jeg faktisk, den er værd at se, og man kan lære noget af den. Så god fornøjelse.